Hej. Jeg står et lortet sted. Hej, velkommen til Søg 64. Hej. Velkommen til Survival Games. Det er smidt nervøs. Det er lidt, fordi det gik ikke så godt i sidste runde. Ah, nu kommer de. Ui. Ja, det. Nej, jeg står mest lortet sted. Åh, smart med de måger der. Det er ligesom den der B-Coop Survival, vi lavede. Kan du huske den? Ja. Den stank af helvedes til. Stinkede den? Nej, den var bare ikke særlig god. Pennies. Okay, 7, 6, left off. 5, 4, 3, 2, 1. No! For helvede, hvorfor kan jeg aldrig løbe? Ah! Jeg fik en kylling! Jeg fik en kylling! Samme sted igen! Boink! Oh! Taget. Overraskende nok. Okay, det duede ikke. Jeg skynder os hen til det der sted der. Han har taget det der en gang til. Jeg er på vej over åkanderne. For helle Torning. Nej. I hvert fald ikke. Nej. Jeg mener også i en dårlig måde. Jeg har ikke nogen våben, jeg har en pind, et stykke tråd og en kylling. Nej, der er en anden fyr derovre, vi nakker ham. Vi tæver ham. Jeg har ikke nogen boner desværre, så vi kan ikke tæve ham med jeg den. Men vi kan stadigvæk daske til ham med de her pinde her. Han har en fisk. Oh yeah. Bitch, oh! Der er flere fyre, den ene har en økse. Og jeg har en fisk. Og jeg har en jeg har bare en pind. Jeg prøver lige at se, om der er et eller andet i den her hytte her, der kan bruges. Den her hytte her. Seriøst, er der ikke noget? Der er kun sengen herinde. Oh, okay, der er et eller andet på siden her. Hvordan går det med dig derovre? Ikke så godt. Okay, kom nu. Jeg har et svær, og jeg har nogle læderbukser. Og jeg er på vej hen mod en anden fyr. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Åh, oh, jeg angriber en fyr bagfra. Jeg fik ham. Oh fuck, der er en anden fyr, der angriber. Nej. Slem fyr. Jeg kommer og hjælper. Skynd dig meget. Jeg har et halvt liter tilbage, jeg kan ikke regenerere. Jeg har et æble og en fisk til dig. Jeg har mad, men jeg har ikke tid til at spise det, fordi der... Og bukser. Ja, jeg har bukser på, men skynd dig lige at komme. Hvor? Jeg kan ikke rigtig... Er du henne? Jeg er bag på den ø, hvor vi kom hen til. Er du ved glas? Nej. Jeg er på sådan en... Jo, jeg er hen ved glasset. Okay. Jeg ved ikke, om han prøver at snyde mig. Vent, er det der kommer der? Okay, ja, det er mig. Angreb ham bagfra. Oh my god. Skal jeg prøve? Okay, jeg prøver at følge hans spil. Okay. Redelig? Okay. Tak, makker. Selvom du prøvede at slå mig ihjel, som bare en helt sindssyg. Wow. Det var ham, der dræbte mig. Ja, men han prøvede også at slå mig ihjel, og så blev han lige pludselig fredelig af en grund. Jeg holder øje med ham. Ja. Han har mine bukser på, som ellers skulle have været til dig. Han kommer mod dig. Og min sko! Ja, jeg kan godt se her. Jeg prøver at backstabbe ham. Han har taget en kiste derinde. Nej, det har han ikke.
Og hvad gav jeg mig? XP. Ja, okay. Okay, når jeg... Og det var ham, der jeg prøvede at dræbe. Men jeg var for dårlig til. Kom nu nok ham! Ja, han er sammen med en anden fyr, han er ved at team op med ham. Okay, tis... Hvad er okay, det ser du god ved, for den fyr der er sgu stærk. Øj, pas på TNT. Okay, jeg vil... Jeg skal kunne hjælpe jer fyre. Jeg ved... Hvorfor regner ikke det over hygge lidt? Ja. Ja. Mens jeg lige står lidt her og regenererer. Ja. Wow. Kom nu, Rasmus. Okay. Jeg prøver at gå derind, og så prøver jeg... Prøv at slå ham. Prøv at slå ham. Jeg kan prøve at booste dem. Så, kom så. Så jumper vi lige lidt. Skal jeg prøve at slå ham ihjel nu? Ja. Han er alene. Okay. Dræb ham, der dræbte mig. Ja. Stå nu stille, makker. Okay, du venter lidt. Vent lidt. Ja, vi venter. Vi lader ham føle, som om han er fred, at jeg er fredelig. Men så, før han ved af det, er den her tryne dybt begravet i hans lig. Og der er en kiste deroppe, den vil jeg gerne lige kigge i. En brystplade. Ja, ja. Og en fiskestang. Den kunne jeg godt have brugt tidligere. Au. Så synes det bare, au. Ja, det var fordi, jeg faldt ned og sprækkede min tå. Eller slog min tå, og jeg drejede på den i 20 minutter. Valle, min fiskestang. Det duede ikke. Fiskestang. Fiskestang. Smag min stang. Boost. Au. Nak ham. Fanden. Okay. Det her, det er en episk kamp. Ja, det er det. Dan dan dollar. Nej, vent. Det må jeg ikke. Der kommer et eller andet. Der kommer fyr bagfra. Behind! Wow. Han nakker dig, Jeg prøver at få ham væk. Vi skal lige holde øje med ham. Au, fuck, han er en au, fuck, et skud mere død. Fuck ham. Nå. Så laver vi deadpoint. Hey, det var ham, tog min kiste. Deadpoint laver Harlem Shake'en. Jeg sidder og vibrerer midt i mit ansigt. Nå. Men det var så det for den her episode, så se senere, dværggrise. For så god, dværggrise. Deathmatch. En bacca mod en meget kraftig fyr, og en anden fyr, der er sandsynligvis er temmelig bone, fordi han har kun bedre udstyr og brynjebukser på. Man kan se hans... Han har jernsko på. Har han jernsko? Nej, han har brynjesko. Nej. Jo, brynjesko. Ja, okay, det er brynje, undskyld. Så er der en, der prøver at tage fred. Ja, det skal man... Kom så. Det skal nok. Kom så, slå ham ned i lavaen. Slå ham ned i lavaen. Så er der vist lige to, der timer lidt. Yep. Kom så. Brug en fiskestang. Fiskestang. Jeg skal være tilskuer. Hvad laver du? Det lyder altså ret forkert på en måde. Beklager. Jeg prøver at slå ham. Blodet flyder. De fik ham. Den her fisk. Den bakker der gjorde noget, jeg ikke var i stand til. Helt enig. Okay, så det er læderfyr mod brynjebakka. Kom så, han stod lige på kanten, du kunne sløre ham ned i det. Han skifter tøj. Det er nu jernfyr mod brynjebakka. Brynjebakka. Brynje 2 bakke bakker. Go. Okay. Jeg ser den episke kamp mellem Brynje bakker og Jernfyr.
hvad er det? Kom nu, det er ikke... Ah, okay, så begynder vi. Den epic musik rulle. Nærkamp, nærkamp. Kom så. Hvem vinder, hvem vinder? Ui! Kapuski. Und træk. Se. Come on. Jeg ved ikke, hvem vi skal holde med. Jeg holder med bacca. Okay. Det gør jeg også bare. Vi er Star Wars fan og Jerome fan. Ja. Vi abonnerer endda på ham. Hold da helt kæft. Someone skulle fancy. Ja. Fang ham! Oh, vi fløj lige igennem her. Kom on, kom så, kom så. Brynje bakke. Slå Iron Man. Ah, seriøs, han er nederen. Han er kun på. Han har ikke nogen bukser på. Kom så. Kom så. Jeg bruger fisketangen til at få ham ned i lavaen. Okay, han har bukser på. Men han har ingen nødder. Han har ingen nødder. Han er svag. Jeg kunne så lige forestille mig, at han stod og så det her. Det klager. Optager vi nu? Ja. Fedt. Tænk, at vi lige skulle have deathmatchen med, så... Kom nu. Kom nu, dræb det. Bacca! Away! Kom så, Wookie. Du ved, Wookie, dem der flår armene folk, hvis de taber i et spil. Kom nu, flår armene af ham, han er godt af det. Dø, din lille usle taber! Du er ikke engang nogen... Er det en... Tror du... Nærkamp! Nej! Brynje bakke er nede. Nå, se I senere dværggrise. Åh, for så god dværggrise der. YOLO SWAG BITCHES!